Maling på sprayflasker synes jeg er en fantastisk opfindelse. Man kan uden videre tage og ryste en flaske maling, og så kan man begynde at sprøjte male noget, uden at man skal til at stå og blande en masse maling og have trykluft og en malersprøjt og alt muligt. Det hele findes i dåsen. Den er rigtig god til små emner og de små flader. Hvis man skal lege autolakere og male for eksempel bare en bildør, så er sprayflasken ikke så fantastisk. Den har en meget, meget smal spredning, og derfor gør den det svært at få det til at dække helt. Det er nemt at komme til at lave striber med en sprayflaske. Hvis du skal male de store flader, så er det netop kompressoren og sprøjtepistolen her, men i den kan du også blande lige nøjagtigt den farve, du vil have. Spraymaling på dåse kommer i mange forskellige farver, og de farver findes der i flere forskellige nuancer, så der skulle være rig mulighed for at finde en farve, du godt kunne tænke dig at spraymale med. Så findes der til forskellige brug, der findes til udendørs, indendørs, og der findes også en varmebestandig maling. Det vil sige, at den her, den hedder radiatormaling, og den kan altså bruges til at male en radiator med. Hvilket er meget smart, fordi det kan godt være lidt svært at komme helt ind med en pensel og male radiatoren, og det bliver måske også lidt stribet eller noget, så hvis du vil have den til at se sprøjtelakeret ud, jamen så kan du gøre det med en varmebestandig radiatormaling. Sørg for at få dækket ordentligt af bagved, og selvfølgelig også på gulvet, og så have god udluftning, og så er det bare med at gå i gang. Den her vil jeg gerne skifte farve på, den skal være sølvgrå, så jeg vil bruge en sølvgrå radiatormaling. Dejligt nemt er det. Inden man går i gang med at male, så skal man bare lige ryste dåsen godt, cirka et minut til to. Og så når man maler, så sørg for lige at holde en afstand på 20-25 cm. Når du er færdig med at male, så er rengøringen så nem, at man vender bare lige dåsen om på hovedet, og så holder man knappen nede. Indtil der ikke kommer maling ud længere, det kan næsten ikke blive nemmere.